kæft, en sur kælling, mand. Har man ikke lov til at være træt eller hvad? Tja. Og fuck hende, mand. Fuck hende. Jeg er klar til i aften. Jeg er klar til festen. Jeg er klar til Linda. Hej, Mark. Hej, Linda. Hvordan går det? Det er lang tid siden. Har du været syg? Jeg syger efter dig, skal der være. Kom, sig noget sejt til hende. Bare for imponere. Kom nu, kom nu. Jeg har haft svineinfluenza. Det er også lige meget. Har du haft en god weekend? Jeg kan ikke huske, om jeg har fortalt det til dig, men det var helt vildt fedt. Vores sang er mega lækker. Det er Linda for fanden, mand. Vi har kunnet lide hende siden 5. klasse. Prøv at se de bryster, hun har fået nu, mand. Se hvor store og flotte de er. De er enorme. Kæmpe store. Enorme, siger jeg. Enorme. Enormt. Hvad snakker du om? Altså, bandet. Tour weekend. De er enormt fede. Nå, ja. Jamen i hvert fald. Okay, godt. Fra trommeslager. I aften til festen, mand. Der prøver vi at score hende. Vi prøver at få hende der. Endelig får vi chancen for at tage hende. Altså, det bliver så fucking fedt, mand. At få hende. Vi gør det til festen. Prøver festen, jeg får hende der. Endelig får vi... Hold nu op! Er du okay? Ja, det er bare nogle ting, jeg får en gang imellem. Kommer du til Tobias' fest i aften? Hej. Hej Mark. Mark, vil du med aflevering? Musikaflevering til mandag? Ja, men jeg havde lidt problemer med den der... Perfekt. Kan du så bare lige sende det til mig? Du vil bare lige få lidt inspiration. Jo. Ej, seriøst. Hvordan kan du mene, at Scooby-Doo overvurderet? For det første er det en serie fyldt med kriminalhistorier. En serie, der understreger vigtigheden af sammenhold og venskab i et samarbejde. Og giver for karaktererne. Så starter han fandme igen. Annoncerer det hele, altså, som om han er intelligent eller hvad. Kan han ikke selv se, at Scooby-Doo, den fucking bare handler om fisse? Kan han ikke selv se det, mand? For at virke så klog hele tiden. Sig noget til ham. Kom over, Mark. Du må ikke være ret. Scooby-Doo er en af de bedste serier, der kom ud af Hollywood de sidste århundrede. Prøv at Scooby-Doo, det handler om bestialsk dyresex. What? Og lignende kønslige emner. Hvad fanden mener du? Altså, man skal være lidt blind for at se, at Scooby og Shaggy, de ikke knaller. Okay, så det du siger er, at Scooby og Shaggy har sex sammen? Ja. Okay, hvad så med de andre karakterer? Hvad med Fred? Klart homo. Homo? Altså prøv at høre, der er jo ikke nogen heterofyr med respekt for sig selv, der går med tørklæde. Med mig? Læbe. Okay, Daphne? Luder. Jamen hvad så med Scrappy? Altså Scrappy, det er jo helt sikkert Shaggy og Scoobys kærlighedsyngel. Det er seriøst. Ej. Ja, prøv at jeg skulle da hellere købe hans historie, end jeg vil købe din New Age bagl, du prøver at sælge os. Det er også lige meget. Kom til Tobias' fest i aften. Ja, du gør, mand. Linda kommer. Linda. Ja, det gør jeg. Men jeg skal lige hjem først. Vi ses. Prøv at se, hvordan den bevæger sig, når hun går på den måde, mand. Kæft, hvor er den lækker, mand. Den er bare formet på en helt rigtig måde. Hvad fanden laver du? Fuck! Der fucker du det godt nok op der, hva'? Fuck du det. Vi er klar til i aften, klar til festen. Linda er der jo i aften. Så det kan gå ligesom sidst. Hun må tro, jeg er sindssyg på grund af dig. Du mener vel os? Kan du ikke bare slappe lidt af? Så det hele går meget bedre. Bedre? Tror du, der er nogen, der falder for de der hænkesten og den der blodnæse der, eller hvad? De er da fine nok. Til slut, så er det dig, der hele tiden fucker det op for mig. Glem nu ikke, jeg er en del af dig. Hvis du bare gav mig lidt pusterum, så ville Linda måske se mig for den, jeg er. Hvem du er? Jeg er sgu da, hvem du er. Nej! Prøv at høre, i aften, der klarer jeg det alene. Fint. Hvis du vil klare dig alene, så go ahead.
skulle have en øl. Hvad er du bare på den længere? Næsten overgangen fra Neandertal-samfundet, Stenalder-samfundet til byggestenen af vores moderne samfund. Præcis, og de startede jo med at bruge cement og bygge bygninger og køretøjer. Så for eksempel, Mark må jo ret. Altså, at det kan godt være, at Scooby-Doo var pornoficeret, men Flintstones, der er noget mere end det. Min søster kan gøre det. Din søster, vil du selv at sige? Den er okay. Altså, den er fin nok. Fint nok. Ej, men giv mig ret. Jeg skulle lave skære. Hej! Hej! Du sagde jo tidligere, at du var til Turbovegan. De er rigtig fede. Så jeg kan ikke spille musik. Okay. Eller hvad laver du? Eller altså ikke hvad laver du, men altså, ellers. Eller ikke nu, men ellers laver du. I min fritid? Ja. Jeg spiller fodbold. Hvad laver du så? Jeg skal lige på toilettet, så... Okay. Hvad så, mester? Fed fest eller hvad? Hvad laver du her? Jeg har været her hele tiden. Jeg er en del af dig. Husk du. Mark, vi er et. Nu må vi tage os sammen. Nu tager vi en brænder af. Så tager vi dem her af. Så kører det nu. Nu kører det. Nu går vi ind og tager Linda. Ja. Er du klar? Ja. Så kom. Ja. Der er lige der. Kom, vi gør det.